Velkommen. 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 Hi. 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 God dag. God dag. God dag. God morgen. God morgen. God morgen. God formiddag. God formiddag. God formiddag. God eftermiddag. God eftermiddag. God eftermiddag. God aften. God aften. God aften. God nat. God nat. God nat. Farvel. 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 Ses. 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 Tak. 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 Selv tak. Selv tak. Selv tak. Det var så let. Det var så let. Det var så let. Tak for mad. Tak for mad. Tak for mad. Undskyld. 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 Undskyld mig. Undskyld mig. Undskyld mig. Det er okay. Det er okay. Det er okay. Ja. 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 Nej. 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 Næ. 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 Præcis. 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 Nemlig. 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 Fedt. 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 Sådan. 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 Er det rigtigt? Er det rigtigt? Virkelig. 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 Hvorfor? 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 Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Måske. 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 Tja. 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 Selvfølgelig. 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 Helt sikkert. Helt sikkert. Helt sikkert. Mit navn er. Mit navn er. Mit navn er. Jeg hedder. Jeg hedder. Jeg hedder. Jeg læser på universitetet. Jeg læser på universitetet. Jeg læser på universitetet. Jeg er arbejdsløs for tiden. Jeg er arbejdsløs for tiden. Jeg er arbejdsløs for tiden. Jeg arbejder som. Jeg arbejder som. Jeg arbejder som. Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra. Jeg kommer fra. Jeg kommer fra. Hvor bor du? Hvor bor du? Hvor bor du? Jeg bor i på. Jeg bor i på. Jeg bor i på. Hvordan går det? Hvordan går det? Hvordan går det? Det går godt. Det går godt. Det går godt. Hvad med dig? Hvad med
dig. Hvad med dig? Jeg har en storebror. Jeg har en storebror. Jeg har en storebror. Jeg er selv store søster. Jeg er selv store søster. Jeg er selv store søster. Jeg har tre store brødre. Jeg har tre store brødre. Jeg har tre store brødre. Hvor mange søskende har du? Hvor mange søskende har du? Hvor mange søskende har du? Jeg har en stor familie. Jeg har en stor familie. Jeg har en stor familie. Hvor gamle er dine forældre? Hvor gamle er dine forældre? Hvor gamle er dine forældre? Hvad er dit arbejde? Hvad er dit arbejde? Hvad er dit arbejde? Jeg arbejder 37 timer om ugen. Jeg arbejder 37 timer om ugen. Jeg arbejder 37 timer om ugen. Jeg arbejder i en stor virksomhed. Jeg arbejder i en stor virksomhed. Jeg arbejder i en stor virksomhed. Hvor mange penge har du? Hvor mange penge har du? Hvor mange penge har du? Er du rig? Er du rig? Er du rig? Hun vandt i lotto. Hun vandt i lotto. Hun vandt i lotto. Han er fattig. Han er fattig. Han er fattig. Hvad er klokken? Hvad er klokken? Hvad er klokken? Klokken er. Klokken er. Klokken er. Den er seks. Den er seks. Den er seks. Den er lidt over syv. Den er lidt over syv. Den er lidt over syv. Den er kvart over otte. Den er kvart over otte. Den er kvart over otte. Den er halv ni. Den er halv ni. Den er halv ni. Den er kvart i ti. Den er kvart i ti. Den er kvart i ti. Held og lykke. Held og lykke. Held og lykke. Pøj pøj. Pøj pøj. Pøj pøj. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Godt nytår. Godt nytår. Godt nytår. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Tillykke. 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 Prosit. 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 Skål. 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 Hjælp. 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 Tyv. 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 Tyven tog min pung. Tyven tog min pung. Tyven tog min pung. Han stjal min telefon. Han stjal min telefon. Han stjal min telefon. De tog mit pas. De tog mit pas. De tog mit pas. Politi. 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 Ring til politiet. Ring til politiet. Ring til politiet. Brand. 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 Det brænder. Det brænder. Det brænder. Hvad er der sket? Hvad er der sket? Hvad er der sket? Er du okay? Er du okay? Er du okay? Har du brækket noget? Har du brækket noget? Har du brækket noget?
Jeg faldt. Jeg faldt. Jeg faldt. Hvor er busstoppestedet? Hvor er busstoppestedet? Hvor er busstoppestedet? Hvor ligger biblioteket? Hvor ligger biblioteket? Hvor ligger biblioteket? Hvad? Hvilken retning? Hvad? Hvilken retning? Hvad? Hvilken retning? Du skal gå til højre. Du skal gå til højre. Du skal gå til højre. Gå lige ud. Gå lige ud. Gå lige ud. Drej til venstre. Drej til venstre. Drej til venstre. Du skal gå 500 meter den vej. Du skal gå 500 meter den vej. Du skal gå 500 meter den vej. Det er i den modsatte retning. Det er i den modsatte retning. Det er i den modsatte retning. Butikken er derover. Butikken er derover. Butikken er derover. Dejligt vejr i dag. Dejligt vejr i dag. Dejligt vejr i dag. Solen skinner. Solen skinner. Solen skinner. Det er rigtig varmt i dag. Det er rigtig varmt i dag. Det er rigtig varmt i dag. Det er lidt skyet. Det er lidt skyet. Det er lidt skyet. Det er helt overskyet. Det er helt overskyet. Det er helt overskyet. Det regner. Det regner. Det regner. Kedeligt vejr. Kedeligt vejr. Kedeligt vejr. Det er lidt koldt i dag. Det er lidt koldt i dag. Det er lidt koldt i dag. Vinden blæser. Vinden blæser. Vinden blæser. Vi får måske sne i morgen. Vi får måske sne i morgen. Vi får måske sne i morgen. Jeg elsker snevejr. Jeg elsker snevejr. Jeg elsker snevejr. Fryser du? Fryser du? Fryser du? Jeg fryser. Jeg fryser. Jeg fryser. Jeg er sulten. Jeg er sulten. Jeg er sulten. Er du sulten? Er du sulten? Er du sulten? Lad os lave noget mad. Lad os lave noget mad. Lad os lave noget mad. Lad os bestille en pizza. Lad os bestille en pizza. Lad os bestille en pizza. Han koger kartoflerne. Han koger kartoflerne. Han koger kartoflerne. Har vi noget mælk? Har vi noget mælk? Har vi noget mælk? Det smager godt. Det smager godt. Det smager godt. Jeg vil gerne lære dansk. Jeg vil gerne lære dansk. Jeg vil gerne lære dansk. Dansk er et svært sprog. Dansk er et svært sprog. Dansk er et svært sprog. Jeg kan godt forstå dansk. Jeg kan godt forstå dansk. Jeg kan godt forstå dansk. Grammatikken er. Grammatikken er. Grammatikken er. Udtalen er. Udtalen er. Udtalen er. Jeg vil gerne. Jeg vil gerne. Jeg vil gerne. Jeg kunne godt tænke mig at. Jeg kunne godt tænke mig at. Jeg kunne godt tænke mig at. Jeg har lyst til. Jeg har lyst til. Jeg har lyst til. Jeg vil have. Jeg vil have. Jeg vil have. Jeg håber. Jeg håber.
Jeg håber. Vi håber på det bedste. Vi håber på det bedste. Vi håber på det bedste. Jeg krydser fingre for dig. Jeg krydser fingre for dig. Jeg krydser fingre for dig. Jeg ville ønske at. Jeg ville ønske at. Jeg ville ønske at. Hvis bare. Hvis bare. Hvis bare. Jeg kan godt lide at. Jeg kan godt lide at. Jeg kan godt lide at. Jeg elsker at. Jeg elsker at. Jeg elsker at. Nogle gange. Nogle gange. Nogle gange. Jeg. Hver dag. Jeg. Hver dag. Jeg. Hver dag. Jeg. Hver uge. Jeg. Hver uge. Jeg. Hver uge. Det er min hobby. Det er min hobby. Det er min hobby. Jeg foretrækker. Jeg foretrækker. Jeg foretrækker. Jeg synes. Jeg synes. Jeg synes. Hvad synes du? Hvad synes du? Hvad synes du? Har du kæledyr? Har du kæledyr? Har du kæledyr? Jeg har en kat. Jeg har en kat. Jeg har en kat. Min familie har en hund. Min familie har en hund. Min familie har en hund. Min hund hedder. Min hund hedder. Min hund hedder. Jeg har en skildpadde hjemme i. Jeg har en skildpadde hjemme i. Jeg har en skildpadde hjemme i. Jeg kan godt lide film. Jeg kan godt lide film. Jeg kan godt lide film. Hvilken slags film kan du godt lide? Hvilken slags film kan du godt lide? Hvilken slags film kan du godt lide? Det er en god film. Det er en god film. Det er en god film. Har du set den? Har du set den? Har du set den? Jeg så den i sidste uge. Jeg så den i sidste uge. Jeg så den i sidste uge. Hvad, hvilken slags musik kan du godt lide? Hvad, hvilken slags musik kan du godt lide? Hvad, hvilken slags musik kan du godt lide? Kender du den sang? Kender du den sang? Kender du den sang? Jeg elsker den sang. Jeg elsker den sang. Jeg elsker den sang. Det er min yndlingssang. Det er min yndlingssang. Mit yndlingsband er. Mit yndlingsband er. Mit yndlingsband er.